Vi kunne tage måske til Skagensmuseet sådan en tirsdag regnfuld formiddag. Det kunne vi da godt. Skulle vi gøre det bare sådan lige uden videre? Det kunne vi faktisk godt, og vi kunne også smutte på, hvis man sidder i det nordligste Jylland, smutte et tur på Nationalmuseet i Indre København. Man kan nemlig gøre det på under 5 minutter. Museerne har sammen med 4 andre danske museer indgået et kunstprojekt, som Google står bag. Her er det billeder fra Nykarlsberg Glyptotek i København, som Google har fotograferet med deres Street View-teknologi. Og det har Google så også gjort med 230 andre museer verden over. Så kan man se på udstillinger lige, hvor det skal være, uden at man egentlig i princippet rejser sig fra sofaen. Samtidig er nogle af værkerne fotograferet i såkaldte megapixels, så man kan zoome ind og gå i detaljer, som man ellers ikke kan se med det blotte øje. Og så kan jeg sige godmorgen og velkommen til Christine Sørensen, talperson fra Google, og Christian Hede, som kommer fra Nationalmuseet. Jeg er da helt fascineret af det der med megapixel, så man simpelthen kan komme ind og se på noget på computeren, som man jo nærmest ikke engang kan se, når man står i museet. Er det ligefrem sådan et plus for museerne, at, ja, eller for den besøgende at blive derhjemme i sofaen? Jeg vil sige, at lige i den her sammenhæng, så ja. Fordi at du kan simpelthen komme langt tættere på end med den her solvogn, der står inde i morgentøren. Meget, meget tættere på. Men ellers så vil jeg selvfølgelig anbefale alle at komme på museet. Så det kan også være en appetizer? Det kan det. Christine Sørensen, hvad har I, altså i Google, hvad har I tænkt jer, at man kan bruge det her Google Art-projekt til? Dybest set handler det hele jo om at gøre kunsten og kulturen tilgængelig for alle i verden. Det er det, vi er her for. Så det er det, vi har tænkt i virkeligheden. Ja. Nu skal der ikke mere en internetforbindelse, før en japaner kan opdage Hammershøj eller solvognen. Måske finde ud af, hvad der egentlig hænger i Danmark, og tage et smut til Danmark, hvis de bliver interesseret. Og nu er det så i første omgang, er det så 4 museer, som man gør? Men... Det er faktisk 7 museer, man kan se nu. Okay. Og det er 6, der går på i dag. Okay. Med både det her Street View, hvor man kan gå rundt, og gigapixel. Og i løbet af kort tid, er det så, altså, bliver det så udvidet til det hele, kan man sige, eller hvad? Jamen nu er der jo over 250 museer, man kan gå ind og se fra hele verden. Så der er jo masser at byde på i Danmark. Ja. Hvorfor ikke? Vi kan sige, at det er en rivende udvikling. Jeg fik sagt 230 før, og 7 museer er det så. Der byder ind. Når man så sidder på Nationalmuseet og arbejder med udstillinger og alt muligt andet, og så pludselig oplever, at nogle af dem, der kommer og kigger, gør det på sin computerskærm. Hvordan, altså, jeg kunne forestille mig, at der var nogle kunstnere og andre, der ville sige, det var ikke lige sådan mit kunstværk, det skulle jeg tage sådan gennem sådan en iPad eller andet. Altså, man mister vel lidt af den oplevelse, der er ved det, ikke? Jo, eller også får man en anden mulighed for at få en anden oplevelse. Fordi der er jo stadigvæk den mulighed, at man kan komme ind og se det på den rigtige måde. Nu er der andre, der kan komme ind og se det på andre måder. Og hvis man sidder i Brasilien, så kan det være svært at komme på Nationalmuseet og se noget af ens egen kulturarv, som vi har samlet ind. Men hvad tænker man på Nationalmuseet, når man bliver præsenteret for sådan et Google-produkt her, og tænker, skal vi slå til, eller skal vi sige, at vi står her i de hellige haller? Og der må også være grænser for, hvor let vi skal gøre det for de museumsbesøgende. De må jo komme her til os, hvis de vil have lidt af det lækre kultur. Hvad er det for nogle overvejelser, man har ude på museet? Jamen, vores overvejelse har været, at vi er hele Danmarks museum. Og hvis man bor i Hjørring, så kan det være ret svært at tage til Nationalmuseet hver anden weekend for at se på de genstande, vi har. Nu er der en mulighed, så vi ser det som en demokratiseringsproces. Det er den måde, vi går til det på. Og vi ser det også i forhold til, at man kan forberede et besøg, eller man kan muligvis lave det i en undervisningssammenhæng. Skoleklasser fra Hjørring, de har svært ved at komme på Nationalmuseet, så derfor så er det her en ekstra mulighed. Så I omfavner den her mulighed, I omfavner det her projekt? Det gør vi. Ja. Godt tænke mig at spørge dig, Christine, fordi du er der sådan med Google og alt det, I kan, og alt det, I gør. Så har jeg ikke, fordi så har vi jo sådan haft sådan nogle eksempler senest med Peter Øvig og hans bog om hippie og sådan noget, hvor der er blevet... Det er så ja, men hvor der kommer censur på? Kommer der censur? Altså, er der censur på Google? Altså, kunne vi forestille os, at der er nogle kunstværker og andet, nøgne kvinder og alt muligt andet, som Google vil gå ind eller, og sige? Eller døde hundevalpe eller guldfisk i blender. Er der grænser for, ligesom, hvor provokerende kunsten kan være, for man må sige, at det her det går simpelthen ikke på Google? Det er et super interessant eksempel, det du trækker frem med Øvig, og man skal sige, fra
Helt grundlæggende må man jo sige, at Apple og Google er to ganske forskellige virksomheder. Vi har også to ganske forskellige tanker og filosofier om, hvad formålet med teknologien er, og hvordan vi indretter teknologi. Vi tror meget på, at vi skal være så åben platform som muligt, at vores udvikling skal være så open source, kalder man det, som muligt, og at vi gør indholdet så frit tilgængeligt som muligt, hvilket jo også betyder, at der skal være så få hindringer som muligt. Og når vi taler om Google Art Project, jamen, så er det jo museerne, der lægger det op, de vil. Vi har indgået partnerskab med Nationalmuseet. I bestemmer, hvad er det vigtigt for os at få på den her platform, så lægger vi platform til. Så vi har hverken, jamen, vi er hverken berettiget eller har lyst til at skulle ind og bestemme, hvad der er kunst og hvad der ikke er kunst. Og altså, der er jo rigeligt med både babser og baller i verdenskunsten, skulle jeg helst sige. Det vil, og det kan man også godt se inde på Google Art Project. Så det vil ikke, der vil ikke komme til at være nogen form for censur. Heller ikke ved, at man siger, at det her museum, det vil vi simpelthen ikke lægge teknologi til, fordi vi synes, at det kører i en retning, som vi ikke bryder os om. Det er klart. Vi kan jo ikke samarbejde med alle museer i hele verden. Der er rigtig mange af dem. Vi indgår jo samarbejde med dem, som er meget profilerede og kommer hele tiden flere til. Men vi har ikke nogen tanker om at skulle ind og bestemme, hvad kunst er, og hvad der skal vises, og hvad der ikke skal vises på Google Art Project. Er der nogle udviklingsmuligheder i det her? Altså, kan det her få jer på Nationalmuseet til at lave udstillinger på en anden måde, eller lave flere udstillinger med kortere intervaller, eller giver det en anden måde at være museum på? Det tænker jeg ikke umiddelbart, at det gør. Vi vil gerne lave så mange og så flotte udstillinger som muligt. Men jeg går ikke ud fra, at Google de kommer og nyoptager hver gang, at vi har sat en ny udstilling op. Så det vil ikke ændre på noget der. Det vil det ikke. Nej, men det kunne det vel godt. Man kunne vel godt gå ud og sige, at nu laver vi et særligt samarbejde med nogle museer, fordi ja, her kommer der rent faktisk nogle nye udstillinger. Ej, prøv, der er jo ikke grænser for, hvad vi kan finde på. Nej, altså, der er det. Tænk på, hvor mange fede muligheder der er. Ja. For, altså, vi skal også tænke på det. Det her, det er globalt udstillingsvindue. Lige nu er der 7 danske museer, som alle i hele verden kan gå ind og blive inspireret til at finde ud af. Man kan faktisk endda gå på Frilandsmuseet, der har de klædt jer ud, og man kan gå rundt derinde og se, gud, hvordan ledede de dengang. Det er da top fedt, altså. Der er da ikke grænser for, hvad man kunne finde ud af alle mulige udstillinger med det ene eller det andet emne. Det kan være, man kan sætte det op på andre måder. Jeg tror ikke lige, vi kommer ind og laver Street View af jeres. Det er rimelig besværligt, ikke? Altså, at lave alle gangene igen og igen, men altså. Men lige præcis Frilandsmuseet, hvor man får så meget som besøgende ved at være til stede fysisk og mærke vinden og gå der og snuse til, at der lugter lidt jordslået noget, det kan man jo ikke sådan retfærdiggøre på en computerskærm, eller? Nej, det kan man ikke. Men det er bedre end slet ikke at være der, slet ikke at se det. Det er vores tilgang til det. Tak skal I have, fordi I kom, og hermed er opfordringen givet videre ud i stuerne, ud på museet. Hjemme i sofaen. Ja, også selvom det måske er dejligt vejr, så kan man sidde på terrassen på sin iPad.